Okay. Det var fordi, at den her dreng, der hed Knud, han sad hjemme med sine PC'er. En Dell, en god Dell, der havde fulgt ham i mange år. Han startede Windows XP og tastede sit vanlige kodeord. Sexyboy22. Han loggede ind, hvor der stod på News Ultimate Guitar. Metallica, play tonight. Nej, in Denmark. Han tænkte, nej. Jeg skal sgu da have min billet, før det er for sent. Så gik han på metallica.com. Han fandt et link videre til billetnet.dk. Derefter trykkede han på bestil billet. Senere på dagen kom der et brev med posten, og derpå stod der: du har bestilt en Metallica-billet, og derved bekræfter, at du har betalt 500 kroner for at komme ind og se den. Og så kan du bare glæde dig. Ham her, han glædede sig, gik ind og dansede og festede hele dagen. Men 2 timer senere, så skete der noget frygteligt. Der kom et nyt brev. Han gik han gik ud til postkassen og åbnede. Brevet var fra Billetnet. Han åbnede brevet langsommeligt og smertefuldt. Tog brevet op og foldede det ud. På det stod der: bestilling aflyst. Det var forfærdeligt. Han vidste ikke, hvad han skulle gøre sig selv. Det var lige, hvad jeg var ved at tage selvmord. Tog en kniv for struben og sagde: er det her min sidste time? Nej, det kunne det ikke være. Han tog sin telefon og tastede nummeret til Billetnet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Verdens bedste nummer. Og derefter var der en, der tog. Hej, det er Connie fra Billetnet. Ja, dag, det er Knud. Min billet er blevet aflyst. Hvordan kan det være sandt? Det er fordi, at her hos Billetnet er vi frække! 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 Vi er så frække, og du kan godt gå til nettet og brække dig. Og vi kan godt lide at snyde folk, fordi at vi har ikke brug for nogen tolk, og vi elsker Metallica, og derfor, hvad rimer på Metallica? Frække! Frække! Så er det rulletekster. Det her, det var en historie, der var skrevet af Simon og mig selv, Peter William. Produceret af Første M's seje drenge. Backing guitar. Dino Run. Dino Sauer. Filmet by Kasper Hertz. Det er gøy. Giv dem lige djævletegnet, Kasper. Det er jo pis, det der for helvede. Ja, spænd nu op. Ja. Tak for alt. Det her, det er et minde til, hvor godt vi havde det nu, og hvor godt vi vil have det fremover.